Nu har vi sat os ind i toppen af klassen på McLewis. Vi har sat os ind i Nevis 873, en luksusautocamper, helt integreret, fantastisk vogn. Og den her, den har så en indretning med enkeltsengen bag i, men den fås også med det, vi kalder queen's bed i bagenden, men ellers med samme indretning. Den findes også med en lounge-løsning, eller den her mere traditionelle sidegruppeløsning her, men med en lounge-løsning med et bord i midten også. Altså, den er jo bygget som en bus, den her. Og det vil sige, at man har en kæmpe view heroppe foran, og der ligger der noget godt beskineri her. Ude ligger 180 heste i den her, som I kan se her. Den her er med manuel gear, men den fås også med automatgear. Den har selvfølgelig to dejlige sæder her, som er bekvem at sidde i, som kan drejes og køre rundt, så man kan sidde her, når man skal sidde og bruge sin spisekrog. Ellers så sidder man fantastisk, når man kører med armlægen og justerbar og det hele. Så har den en kæmpestor dobbeltseng heroppe, en regulær dobbeltseng, hæve-sænkeseng, som man lige lægger førstolene ned her, ryglænet ned, og så sænker man den her ned. I midten af autocamperen, der har vi jo sådan den traditionelle sædegruppe her med bord, der kan trækkes ud og forskydes, afhængig af, hvor mange mennesker man er i camperen her. Der kan jeg sidde 6 rundt om bordet her og sidde og spise her. Dejlig køkkenafdeling der. Fuldt køleskab, fryser derovre. Traditionelle, gode skabe, overskab deroppe. Og så kommer vi hen til et badeværelse i den ene side, et brusebad og et regulært toilet i den anden side. Bagagerum, der er det, vi kalder stor garage i den her, og det er jo et hul på størrelse med, jeg tror, det er 110x92. Og der kan man jo altså sætte cykler ind bagi. Den her er lige nøjagtig til det lille kørekort, men der tales jo meget om vægt, og den her har faktisk en fantastisk frivægt. Og det er jo fordi, at McLewis er blevet rigtig god til at bygge nogle materialer, som ikke vejer så meget mere. Så den her har faktisk en frivægt på ca. 700 kg. Og det er altså meget af en autocamper i den her størrelse. Det er ikke normalt dagligdag, vil jeg sige.